Og velkommen til podcast nummer 2. Tusind mange tak for den enorme positive velkomst, I har givet min podcast nummer 1. Det er helt vildt. Jeg er så beæret og overvældet over, at så mange har kigget med allerede, og på nuværende tidspunkt er der 190, der abonnerer. Det er vildt, altså. Og jeg er så glad. Jeg var det første døgn helt høj over, at der bare sådan stille og roligt kom nye til hele tiden, og selv min datter, som nok lever meget på YouTube, hun var sådan, ej mor, nu er du en rigtig YouTuber, ej, har du så mange abonnenter, og nej, og hvor sejt, og så det er åbenbart meget godt gået af sådan en gammel kone som mig. Nu ved jeg jo godt, at det hjælper at have et netværk i strikkeverdenen inden, så, men I skal have så mange tak. Jeg har læst alle kommentarer, jeg håber jeg også, jeg har svaret til alle. Jeg er så glad, og det er så sjovt, og jeg har men jeg har glædet mig sådan til at skulle lave afsnit nummer 2. Jeg nærmest ikke kunne vente, men jeg skulle lige strikke lidt, så jeg havde lidt her for jer at vise. Og jeg har faktisk fået de to projekter færdige, som jeg havde på pindene sidst. Det ene, det var min regnbuesvætter i ren restegarn, og derfor er den kanten forneden blå, hvor de andre kanter de er lilla og har glimmer. Men det er restegarn, og der var ikke mere, da jeg nåede til den nederste kant, og jeg ville ikke gå ud og købe, fordi så var det jo ikke en restesvætter. Alt sammen taget inde i lager. Garnskabet, det er også lidt stort. Den er blevet perfekt, den er smuk, den er blød, og den er lige som jeg godt kunne tænke mig. Det er jo en model af Lene Holm Somsø fra hendes bog, som jeg også viste jer sidst. Mig og ministrik. I bogen, der skal den strikkes på pin 6, og jeg synes, det blev for løst. Så jeg har strikket min på pin 5, så har jeg regnet ud, og jeg har jo hele tiden kunne skæve, fordi at der i den her bog er to udgaver af den, altså grundmodellen af den samme bluse. Den ene er strikket på pin 6, og den anden er strikket på pinne, nu skal jeg lige være helt sikker på, at det er rigtigt. Jeg havde endda lagt et mærke ind på pin 4, og jeg skulle så finde noget midt imellem. Men det var meget nemt at regne den om. Og det gjorde jeg så simpelthen bare. Startede med at slå op til størrelse large i den, der hedder Rainbow. Brugte det antal mærker. Min hund vil gerne lige lege lidt med. Og så tog jeg ud på den måde, som man nu tager ud. Og jeg havde luret ved at kigge på maskeantallet, både i den ene og den anden udgave af dem, at det stykke, den tager jo ligesom ud fire steder, at mellem de to, mellem to stykker, der skulle der være 60 cm. Så jeg tog bare ud til, at jeg havde beregnet med min strikkefasthed og ganget op, og så havde jeg det antal masker, og så gjorde man det modsat. Og så blev det til en trøje. At jeg så indtil flere gange strikkede forkert, det er nok ikke opskriftens skyld, eller det er jeg helt sikker på, at det ikke er opskriftens skyld. Det var fordi, at mit hoved bare slet ikke lige kunne greje, hvad det var, der skulle ske. Men den blev pillet op, og der blev strikket om, og ja, den er blevet færdig, og den er dejlig. Og den skal forhåbentlig på til, jeg har en strikkeveninde, som fylder rundt i næste måned, og vi skal med til fest, og jeg glæder mig, det vil sige, min mand og jeg glæder os, og jeg håber, jeg skal have den på, sådan en sommeraften lørdag, med et eller andet smart ned under en buks eller nederdel, det ved jeg ikke helt endnu, det kommer måske også lidt an på vejret. Og hvis det bliver en rigtig varm sommeraften, så er den for varm, og så er det ikke den, der kommer på. Men jeg tænker ellers, den vil være genial til lige den aften, så du ved godt, hvem du er, der holder fest, og ja, vi glæder os rigtig meget, og ja, det bliver så dejligt. Det var det ene af det, jeg havde på pindene. Det andet, som jeg havde på pindene, det var jo min Cornelia-svætter. Og Cornelia, hun er også blevet færdig. Hun er nu ikke længere en grisesvætter i min mands verden, men nu er hun en laksesvætter. Det tror jeg skulle få taget som et kompliment. Den er tyk, varm og helt umulig at iføre sig nu, men der på Instagram, på min profil, der hedder DSFen, har jeg lagt et billede af, hvor jeg lige trak i den, skyndte mig at tage et billede og skyndte mig ud af den igen, inden jeg var smeltet. Den bliver et hit til vinter. Det bliver sådan en, der bare er, ja, det er en rigtig kold vinterdag, der kan jeg sagtens se, at den bliver lækker at have på. Så indtil da, så må den ind i skabet. Det tror jeg faktisk er meget, meget sjældent, hvis ikke det er allerførste gang, at jeg strikker noget, og så bare ligger det ind i skabet, og ikke får det brugt bare en enkelt gang.
Men en gang skal jeg være den første. Og for Cornelia, så er det altså det, der bliver den første. Cornelia, hun var også, det er en opskrift, som man kan købe der, hvor man køber kammerusegarn. Og den er strikket i kammeruse slameruld, som jeg også fortalte sidste gang. En opskrift, der er rigtig, rigtig sjov at strikke, fordi der både er noget hulmønster, og der er noget mønsterstrik, og der bliver skiftet tre forskellige størrelser pinde, alt efter hvordan og hvorledes. Lidt udfordrende, men sjov. Kan varmt anbefales, hvis nu man har lyst til, at det skal være noget, der skal bruges lidt tankevirksomhed. Strik den i nogle kontrastfarver. Pas på, at farverne ikke bliver for tæt på hinanden. Det gjorde jeg i starten og måtte lave det om. Så den er, jeg har set den i hvid og blå, og i hvid og lyserblå, og i gul og sort, og i gul og blå, og så nu i mine farver. Jeg tror, den kunne være god i rigtig mange farver. Så den kan jeg varmt anbefale, hvis man er til varme trøjer. Så lovede jeg sidst at vise jer en trøje, jeg havde strikket af Sanne Fjerland. Sanne Fjerland laver nogle skønne, skønne bluser, beklædning. Og min absolut yndlings er den her, der hedder Lotus. Og jeg måtte bare eje den lige så snart den udkom. Jeg købte det på strikkemesse over i Hillerød, som jeg også fortalte i sidste afsnit. Den er i Sandes Fjerlands eget lammeuld. Nej, det hedder vist ikke lammeuld, men eget uld. Og så den kitsilk, hun har for gepardgarn. Den har jeg bare brugt så meget, og jeg glæder mig faktisk, at det bliver koldt nok til at tage den på igen. Den er lidt oversized, den er feminin, den er perfekt i den måde, den sådan sidder på. Den er bare dobbelt tommel op til den. Den har jeg virkelig, virkelig nyt at strikke. Den blev speedstrikket simpelthen. Den fløj af pindene, fordi den var bare, garnet var lækkert at sidde med. Opskriften var bare gennemtænkt. Og ja, det hele. Alt er. Og jeg har fulgt opskriften til punkt og prikke. En anden af Sanne Fjerlands, jeg har lavet, fordi nu gik der lige lidt tema i hende. Det var fordi, at jeg var oppe i mit garnskab. Eller mit strikkeskab. Nej. Mit tøjskab. Og hente den der, så lå der også en anden, jeg har strikket af hende. Og som nok er den sværeste, eller den mest komplicerede trøje, jeg har strikket. Den hedder Echo. Og der er det her helt fantastiske mønster, som bare ikke er spejlvendt. Nærmest nogen steder, hvad vil jeg sige. Det er det jo lidt over midten, men kun i den midterste sektion. Og så der er så mange gange, man skal tænke diagrammet, og så er den ellers helt plain. Den over, og den er i det her Sandes egen lækre uld. Jeg kan ikke huske, om den er strikket på 3 eller 3,5, men det er deromkring. Og den er simpelthen så lækker. Diagrammet tog mig en evighed. Faktisk så havde den ligget og skammet sig. Eller så skammede jeg mig, fordi jeg ikke kunne få min hjerne til at makke ret, når jeg sad med det her, og jeg kunne absolut ikke høre en eneste lyd, så hverken hund eller mennesker eller noget andet skulle være i nærheden. Men lige pludselig, så fik jeg knækket koden, og så fik jeg den strikket færdig, og den har jeg også brugt rigtig meget. Den er dejlig, den er jo ikke nær så varm, men også rigtig fint, og den der måde, kraven den ruller på, ja, igen en total vinder. Ingen ændringer. Så har jeg i hvert fald ikke opdaget den. Den er bare skøn. Det var, hvad jeg havde færdig strik. Noget af det var jo gammel færdig strik. Så sagde jeg jo højt og flot sidst, at jeg var næsten en monostrikker, og jeg havde i hvert fald ikke nogen sådan ting liggende, som gemte sig. Det havde jeg så, da jeg kiggede efter, fordi jeg var faktisk i gang med at finde nogle forskellige projektposer frem, som jeg ville vise jer. Som jeg selv har syet, og nogle af dem har jeg været med i en sådan bytteordning. Men i en af de poser, der lå der faktisk et glemt projekt. Og det er ikke helt rigtigt, at det er glemt, fordi det er faktisk sådan et, jeg flere gange har taget frem,
strikket lidt mere på, og så har jeg lagt det væk igen, fordi jeg ikke rigtig vidste, om jeg ville eller ikke ville. Det er Helga Isagers Lace, og jeg har faktisk en udgave af den, og den har jeg ikke selv strikket, for jeg var så heldig, at der var en anden dame. Kirsten havde strikket den, og så var den blevet for stor, så hun solgte på et tidspunkt delene enkeltvis. Man skulle selv montere den. Og jeg har været, den var i sådan en lyserød farve på grå, som I jo allerede, som I ved fra sidst, jeg elsker. Og nu er jeg så gået i gang med den, på den i den her lidt støde blommefarve. Og jeg har strikket for længe siden forstykket. Og jeg har 4 eller 5 gange gået i gang med ærmet. Og hver gang, så, når jeg så har lagt det fremme og når til det igen, så kan jeg ikke huske, hvor langt jeg er. Så piller jeg op og starter forfra. Så den ligger lidt og ved ikke helt, om den skal blive til en bluse, eller jeg skal pille op og bruge garnet til noget andet. Garnet, det er spinning. Og især spinning tweed, fordi det er også farvet på grå. Dejlig garn. Så pin 3, og sådan er det. Den kommer fra den bog, der hedder The Artisan af Helga Isager. Og modellen ser helt ud. Det er ikke nogen ny model. Den er så smuk, når man har den på. Den er igen feminin og meget, meget let. Smuk, elegant. Kan bruges, styles til, ja, rigtig mange ting. Så enten så skal jeg tage mig sammen, eller også så skal jeg pille op. Så nu får den lige lov at ligge lidt, lille smule mere i skamkrogen. Det er ikke lige nu, det kan jeg godt mærke, men jeg skal tage en beslutning. Men det er faktisk grunden til, at jeg egentlig faldt over den. Det var fordi, jeg ville vise jer den her strikkepose. Den har jeg engang fået i en strikkebytte ting. Og den er simpelthen så sød med æbler og pærer og små mennesker og små mennesker hele vejen indeni. Og jeg har et eller andet, men når jeg finder striktøj, så skal farven helst passe til projektposen. Og det gjorde den. Og den har en dejlig størrelse. Jeg har den her snoretræk. Jeg kan faktisk bedst lide projektposer med snoretræk eller ikke lynlås, vil jeg sige, fordi jeg synes tit lynlås og garnet og mig, det bliver til et eller andet. Ikke godt. Den har også en dejlig størrelse. De fleste af mine projekttasker, de er store, for jeg vil egentlig gerne have hele projektet. Hvis du nu er det sådan en stor, tyk bog her, ikke? Som Lena Holmes bog, og alle garnnøgler og det hele vil jeg gerne have samlet i et sted. Så derfor skal tasken, den skal være pænt stor. Det var da en irriterende hårdt. Og derfor så har jeg på et tidspunkt syet sådan nogle her. Ligner jo det med alle andre syder. Og der er altså til en mega sweater, eller forbrug til en mega sweater, og en stor bog og alt muligt andet nede i. Der er også et par lommer, den er bare helt almindelig hvid indeni. Igen, lange snore til snoretræk. Sådan kan jeg godt lide mine projekttasker. Jeg har dog nogle af dem med lynlås, og jeg synes også, I skal se nogle af dem, fordi der er næsten en historie ved dem alle sammen. Der kommer lige alt på gulvet. Det her, det er en, jeg har lavet selv. Igen, helt ensvaret. Jeg er ikke så god til at lave dem smart indeni. Det skal jeg tage mig sammen til. Jeg synes, det er ligesom det. Men lynlås, ikke helt godt. Og så den for lille. I min verden er den for lille, og det er nok, fordi jeg ikke rigtig strikker strømper. Jeg tror, den ville være perfekt til sådan et par strømper eller sådan. Jeg bruger den, hvis jeg så har et hueprojekt eller sådan noget lignende. Så kan den lige være måske også lille tjal. Men egentlig så er den. Jeg havde ikke mere af det her stof, så det gav størrelsen på posen. Men den er for lille. Så har jeg været med i en anden swap af projektposer, og der fik jeg den her smukke. Og den er sådan kviltet op for oven, og den er så fint lavet. Og lige så fin indeni. Og en lynlås. Lynlåsen sidder
sådan lidt højt i den, og det gør, at den ikke lige så nemt fanger garnet. Ja, den er så sød, og den er nogle skønne farver. Den kan jeg rigtig godt lide. Så har en anden lækker en. Og så står der Helle Odgaard på den. Og det er bare snyd, fordi det er faktisk ikke Helle, der har syet den, men Helles veninde Merete. Og, men det var fordi i den her projektpose ting, der skulle man jo ikke vide, hvem man fik fra. Faktisk er jeg ret sikker på, at denne her er fra en anden gang, hvor det var Helle, der har syet. Men jo, det er jeg ret sikker på. Det her, det er jo lidt en juleting. Der er små juletræer og rensdyr og alt muligt på. Og fine røde tern. Og jeg bruger den altså året rundt. Den har en bedre størrelse. Den har ikke sweaterstørrelse, men den har en bedre størrelse. Så der kan godt være et mellemstørrelseprojekt der. Og så har jeg min lille, meget, meget smukke regnbueting, som da jeg så den på Instagram hos Gitte, så måtte jeg bare eje den. Den er alt for lille. Der kan næsten ikke være noget, men den er bare så smuk og glad i farverne, så det er, ja. Og hvis ikke man vil bruge den til projekt, så kunne man jo bruge den til at have alt muligt andet. Men farverne gør mig så glad. Det er sådan en, ja. Ja. Og i den pose, lige nu er den tom, for jeg har lige taget det op, men i den pose, der er faktisk det projekt, jeg har på pindene lige nu. Og som er et absolut monsterkedeligt projekt. Det er bare et rør. Og det skal være 2 meter og 20, og der sker ingenting. Men det er noget meget, meget lækkert garn, som ikke er kommet til salg endnu. Men som kommer på et eller andet tidspunkt. Jeg kan ikke helt sige, hvornår. Så det putter vi lige væk. Og når det engang er færdigt og klar til salg, så må jeg sige, det er opstrik for et firma. Og nogle gange er sådan et helt basis halsterklæde skønt, men det er ikke så spændende at strikke. Kunne der ikke have været en stribe i nyerne? Nej, og fordi det ved jeg godt, når det er færdigt, så ville det her være super. Så lidt kedeligt strik er kommet ned i den her søde, og det kan sagtens være. Der er det andet bunden garn, som der også sker. Det er ikke med, men det gør ikke så meget. Det her, det er fint. Jeg lyner den ikke, fordi sæt nu, jeg skulle være uheldig at få en tråd i. Men den er også nemt lige at putte ned i håndtasken her med. Og så beklager jeg lige min hund, der larmer. En anden projekttaske, som jeg gerne vil gøre lidt reklame for. Og nu er den altså, den er fnulket, fordi den har haft den her Cornelia i, og det der lama garn der, det fnukker. Så der er hår alle vejen. Det er en rum-like, hvor man køber mønstret hos Henriette. Handmade, tror jeg det hedder. Og den er med sådan et låg her, må jeg sige. Og så er der et hav af lommer. Det ved jeg ikke, om man kan se. Der er lommer, og der er en midtersprosse i, som passer i størrelsen til, at man kan have iPad'en, hvis man har sådan en, ja, ikke den lille, men en almindelig størrelse iPad, så kan den lige stå nede i midten, og så er der ellers. Den har også en dejlig størrelse, og den har en den her poselukning, og så er den ellers sådan en lille mere taskeagtig. Det er et købermønster hos Henriette, og jeg vil sige, at det er så nemt at følge. Det er så gennemarbejdet, fine billeder, fine detaljer. Jeg tror, det kostede 50 kroner. På min Instagram, på DSV'en, der kan I i hvert fald finde et billede, hvor jeg har også linket til Henriette, hvis jeg nu har sagt hendes forkert. Men Henriette, rumlike. Og jeg har helt sikkert stof til indtil flere, og jeg har også fundet det frem. Jeg har bare ikke fået tid til at sy, fordi så var der lige nogle andre ting, der kom i vejen. Sådan er det jo. Men det er ikke den sidste, jeg har. Og jeg kunne faktisk godt forestille mig, at jeg på et tidspunkt syr en og laver en giveaway, når jeg lige har fået den syd, for jeg kan jo ikke begynde at lave en giveaway. Men jeg er så glad for alle jer, der har taget ud mig, så I fortjener en giveaway. Jeg har mange flere projekttasker liggende, og jeg kunne hive den ene eller den anden ham, og det gider I ikke se på, og jeg gider faktisk heller ikke at gøre det. Men
det der er sjovt med projektposer eller projekttasker, hvad man nu kalder dem, det er, at det er meget forskelligt, om man er til store eller små eller mange eller få. Jeg er til store, og jeg er til mange, og jeg vil helst have, og det er jo lidt sjovt, for jeg har jo ikke mange projekter i gang, men jeg kan godt have det sådan, så når jeg ved, at jeg skal have den opskrift, og det garn, og de pinde, så kan jeg godt finde på projektposer, lægge det ned og lægge det klart i, så er det ligesom, der kom lige et hundetøjdyr, så er det ligesom klart pakket og gjort næsten i gang, men der er ikke slået op, og så skal farverne passe, hvis de kan. Og sådan har det også med maskemarkører. De skal også helst lige de der. Ja, jeg laver tit selv maskemarkører med perler og sådan noget, og de skal passe. Nu skal jeg lige have en tår kaffe. Det har jeg set, at det skal man huske. Jeg drikker rigtig tit kaffe i glas. Så det blev så det. Så kunne jeg rigtig godt tænke mig at fortælle jer lidt om de danske strikkepodcast, som jeg ser, og som har inspireret mig til det her. Fordi det er jo dem, jeg skylder den allerstørste tak. Uden dem var jeg jo aldrig kommet i gang. Og som jeg også sagde sidst, jeg ser helst dem, der taler dansk. Den allerførste strikkepodcast, jeg fulgte med i, var Ullen, eller er Ullen Farmor, som stadigvæk eksisterer, og som er skøn. Det er Britta, og Britta har jævnligt sin ene søster Lisa med. Britta har eksisteret i mange år med sin Ullenfarmer podcast, og jeg har lært så mange skønne kvinder at kende gennem Britta og hendes søstre. Elsker din tilgang til strikkeverden, Britta. Det er så hyggeligt. Og Lisa, undskyld, du er jo også tit med. En anden strikkepodcast, som jeg så, men som ikke er mere, det var Linses podcast. Linse, hun var en helt anden type og lavede nogle helt andre projekter. Men det synes jeg også var rigtig dejligt, dengang Linse hun var på. Og jeg tror stadigvæk, man kan se hendes gamle afsnit, så der var rigtig mange skønne projekter, så hende savner vi. Så ser jeg Fies podcast. Den hedder i dag Little Yellow Knit House. Fie bor i Esbjerg og skøn. Taler dansk. Overvejer lidt ind imellem måske at slå over på engelsk, men jeg har heldigvis ikke gjort det nu. Det er nogle dejlige projekter, nogle lidt anderledes projekter end det, jeg strikker, som Fie gør. Men jeg bliver rigtig inspireret, og jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Så dejlig podcast, vi har. En af mine andre yndling, det er Hold Masken med Esther. Og Esther har lige fået en lille dreng, så jeg kunne forestille mig, at der måske kom en lille pause. Men Esther laver nogle skønne ting også. Har en helt sådan sød og naturlig og ungdomlig ting til. Ja, det er smittende. Det er simpelthen så smittende. Og så er der jo de løse ender. Helle og Merete. Helle og Merete er to skønne, skønne jyske kvinder, som jeg heldigvis har mødt i virkeligheden mange gange. De er bare så skønne og så sjove at være sammen med og laver smukke, smukke ting. Så hvis ikke I kender de her podcasts, så kan jeg varmt anbefale dem. Jeg ser også et par andre hister her, men ikke nogen, jeg følger fast. Nogle gange så ser jeg dem, og nogle gange springer et afsnit over, og så skulle jeg måske også have nævnt dem, og jeg kan jo ikke nævne dem alle sammen. Tid går, kan jeg se, allerede nu har jeg snakket lang tid. Men det er ikke, fordi jeg ikke vil nævne dem, det er bare lige, nu nævnte jeg dem, som jeg synes, jeg, ja, det er dem, jeg ser allermest. Så kunne jeg faktisk godt tænke mig lige at fortælle en lille smule om, hvor køber jeg garn henne i mit område. Ligesom alle andre, så handler jeg selvfølgelig også garn en gang imellem på nettet. Jeg kan bare rigtig godt lide at gå i en butik og kramse. Og når det ikke er butikker, så er der jo heldigvis rigtig mange strikkefestivaler rundt omkring og strikkemesser og det er også et sted, der, ja,
Det er næsten det allerbedste. Og der er jo efterhånden et stort udvalg alle vegne. Det nyder jeg rigtig meget. Men strikbutikker, jeg bor jo som tidligere nævnt i udkanten af Hillerød by, ude på landet. Der har vi Uldgalleriet, som ligger op ved Helsinge. Vi har Fruernes, som ligger i Helsinge. Fruernes har Sandnes Garn primært. Uldgalleriet, det er Isager Garn, det er hun har i hvert fald også, nej, nu bliver jeg lidt i tvivl, hun har, det var ikke så godt. Gitte har en masse forskellige rigtig dejlige garner også, og lidt af hvert, og også lidt godt strikkenips. Så er der i Slangerup en butik, der hedder Strikketøsen, og Strikketøsen er også en rigtig dejlig butik, med kæmpestort udvalg af knapper og mange forskellige garntyper. Der kommer jeg ikke så tit forbi, men jeg bliver altid fristet, når jeg gør. Så var jeg i forgårs en tur i Fredensborg op at se Garnværk, som er en garnbutik, der er startet for forholdsvis nylig. Hold da op, en skøn butik. Masser af især garn, lidt filcolana, lidt due, og sikkert også nogle andre, men meget, meget smuk butik. Bor sammen med nogle andre mindre butikker i en, ja, de kalder det et stort magasin. Det er meget sødt. Sød betjening. Enormt hyggelig butik. Og de havde så mange af de nye især modeller strikket op. Og det var faktisk grunden til, at jeg tog det op, fordi jeg ville rigtig gerne have den nye Helga Især bog, der hedder Stitches. Så mig er stedet for at hente den, og det var ikke noget dumt. Der er godt nok mange lækre modeller i, og de havde mange af dem strikket op i butikken, og det gjorde ikke modellerne mindre gode. Så på et eller andet tidspunkt, så er der altså også nogle især ting, der skal på. Nu skal I lige se nogle skønne billeder. Der er en vams af en vinterkjole. Der er en bluse, som jeg synes, det her billede viser den bedre. Også igen en vams. Det er mohair og spinnestrikket sammen. Så havde de strikket denne her deroppe, og hun var i gang med at brodere. Hun havde valgt en anden farve. Og det, der slog mig, var, fordi hun ikke var færdig med at brodere, så kunne man faktisk se, at man også strikker det i selve struktur, det der do-it-yourself. Og det var bare så smart uden broderiet. Så den kommer jeg til at lave uden broderi. Det gjorde noget helt særligt ved den der trøje. Så havde de en anden trøje, de havde strikket op. Og det er den her smukke. De havde valgt en helt anden farve, så den var meget mere grålig. Der er også et andet billede her. Den har meget fint mønster. I den anden farvekombination, som de havde. Ej, hvor var den skøn. Hvor var den smuk. Den gjorde også noget inde i mit hoved, efter jeg var kørt derfra. Jeg købte ikke noget andet end bogen deroppe, fordi jeg skulle lige hjem og bladre bogen igennem og summe lidt og finde ud af, hvad skulle det være og hvad skulle det ikke være. Og det er jeg ikke helt besluttet nu, og de fleste af de her er også sådan lidt tykkere, lidt vinter, efterårsting. Så, men skøn bog. Dejlig. Ja. Tak. Den kan vi gøre. Helga Især, hun laver jo synes jeg faktisk nogle rigtig, rigtig fine designs. Nogle gange er jeg ikke så vild med den måde, hun skriver opskrifter på. Men det er jo smag og behag. Men hun laver nogle rigtig fine, enkle modeller, men med twist som regel. Og dem af dem, jeg har strikket, har jeg faktisk været super glad for. Så der kommer også noget der. Nu tror jeg, jeg vil til at slutte. Jeg har faktisk en hel masse mere på min liste, men jeg tænker, at så har jeg noget til, når jeg skal lave det næste afsnit. Udover det her lange tørklæde og den der lace, som så ligger og
putter sig lidt, så går jeg lidt og lurer på, om jeg nu skal gå i gang med at strikke en sommerbluse, eller jeg lige skal strikke en uldbluse mere. Og hvis jeg gør, så bliver det den der Poet, som jeg viste jer garn til sidst. Men under andre steder har jeg ikke tænkt mig at slå op, før det der lange tørklæde er færdigt, fordi det skal bare derudad. Og så kan det ligesom, ja, det er ikke det mest sindsoprivende strik, så, men jeg tror, at hvis jeg får gang i noget andet, så kommer det til at blive glemt lidt. Og det kan jeg jo ikke være bekendt, når jeg strikker for nogle andre. Så jeg skynder mig at lave det færdigt, og jeg er heller ikke i tvivl om, at det bliver rigtig dejligt og smukt. Nej, smukt bliver det ikke, men lækkert, det må være det mere rigtige ord. Så jo, det skal nok blive rigtig godt, og jeg ved, at det kommer til at hænge i den der forretning, og det hører I mere om. Men det kræver et eller andet på fjernsynet, eller en podcast, eller noget andet, fordi ellers så sker der simpelthen for lidt til, at det er inspirerende at sidde og strikke. Men tak for denne gang, og endnu en gang tak for jeres overvældende modtagelse af min podcast. Jeg håber, at I vil også kunne lide denne her, og jeg håber, at I vil blive ved med at kigge med, og jeg glæder mig faktisk endnu en gang til at pakke tingene sammen, strikke noget og finde nogle nye ting frem til den næste podcast. Så ha' det rigtig godt, vær god ved jer selv, strik noget lækkert, og selvfølgelig i noget lækkert garn.